Hej alle sammen, og velkommen til episode 7 inde fra crafters.dk. Og i dag, der skal vi have indrettet alle de her lejligheder, der er lige her på min venstre side. Eller det er faktisk min højre side, men fra kameravinklet er det venstre. Og vi står ved siden af en armor stand, han hedder Bob, og han holder alt mit armor. Tak Bob. Jeg har dog de her to på, og det skal jeg vise jer. Fordi her, Aqua Infinity 1, og her... Der har vi Depth Strider 3, og de to bøger, dem fik vi af dejlige Swubber igen. Han er til meget stor hjælp i den her verden, og dem fik vi så, og jeg gav ham så også nogle diamonds for det. Og dem har vi så puttet på, fordi at vi skulle jo have en hel masse af det her clay, som vi kunne lave om til alt det her, så vi kunne få det her dejlige hus. Og det får man jo under vandet, og det kan godt tage lidt tid, jeg kan se her. Det kan godt tage lidt tid, hvis man ikke har noget, så hvis vi lige hurtigt, vi kan faktisk lige hurtigt prøve at gå tilbage til home B. Der ved jeg, der er en hel masse vand, der er allerede vand lige her. Så prøv at se, hvor vi bare går her. Prøv at se, hvor hurtigt vi løber i vand, og så lad os lige prøve at tage dem af. Så går det godt nok langsomt. Så de her, de er til mega stor hjælp. Og så er der Aqua Infinity, som gør, at vi kan trække vejret lidt længere tid under vand. Så det er i hvert fald en af de ting, der er virkelig fedt. Så jeg har kunnet få en hel masse clay, og jeg har faktisk kunne gøre det her færdigt. Så nu er alle de her rum færdige, og taget, og eller loftet, og det her er færdigt. Og så har jeg faktisk lavet et rum ekstra herinde. Og det er fordi, at vi skal nemlig have nogle senge, som er her. Der skal vi have nogle senge til at være. Fordi vi har værelset her, og så skal vi have sengen her. Og måske også et toilet, men ja, jeg ved ikke helt, hvordan man skal lave et toilet. Men det tror jeg ikke lige, vi laver. Men vi laver i hvert fald værelset, og et værelse til seng. Så det vi gør for at indrette det, det er, at jeg tænker, at vi bruger nogle af dem her. Og vi laver måske et spisebord sådan her. Og jeg vil rigtig gerne have, at alle værelserne er sådan lige, ser helt ens ud, altså indrettet helt ens, så der er ikke nogen for eksempel, der bliver snydt ved, at et værelse er bedre eller dårligere designet end et andet. Så alle værelserne bliver sådan som, at for eksempel sådan som det her ene værelse bliver. Så lad os lige se, hvis vi gør sådan her, og så har vi en hel masse carpet her, så hvis vi lige hurtigt prøver at lave et gulvtæppe, hvordan kan et gulvtæppe se pænest ud? Sådan her, er det et lidt stort gulvtæppe, måske? Nej, ved du hvad, det er faktisk et okay gulvtæppe. Sådan der, sådan kan gulvtæppet være. Og så kan vi have et herover, der tænker på noget tv-agtigt. Så hvis vi har to jukeboxes her, som vi ikke har lige nu, så kan vi bare lægge dem her. Og så et, hvordan er det nu, vi gør? Jo, sådan her. Og så et tv her, sådan der. Og så skal det her bare være jukeboxes. Så tror jeg, det ser lidt bedre ud, og måske nogle knapper her og sådan noget. Det kan jeg fikse på et andet tidspunkt. Jeg ved ikke lige, jeg tror faktisk, man skal bruge diamonds til jukeboxes. Så det er måske lidt dyrt. Men så herinde. Så skal der så være sengen og toilettet. Så det vi kan gøre, det er, hvordan skal sengen være. Sådan her. Det så rimelig godt ud. Og så skal vi have et toilet. Og det er jo lige det. Toilettet. Prøv bare lige at eksperimentere lidt. Nej. Altså bare sådan her i sig selv kunne jo godt bare ligne et toilet. Men det er måske lidt ikke så kreativt. Jeg kan høre det tordner udenfor. Men hvordan kan et toilet så se ud? Ved du hvad, jeg kan slet ikke finde ud af, hvordan toilettet skal se ud. Så det vi gør, det er, at vi faktisk bare lige har nogle paintings her. Vi kan have et her. Og ved du hvad, vi kan have et herinde også, så kan de ligge og kigge på det om natten. Yes, sådan der, er det ikke det fuldstændigt? Nej, det er det ikke engang. Så det er okay, så kan de ligge her og kigge på det der ind om natten. Sådan er det her hus. Måske skal vi lige have nogle flower. Hvor skal den stå? Den kan stå her. Nå nej, det er en slap. Dammit. Vi kan stille den her. Og... det vil måske se lidt dumt ud. Måske herinde, ved du hvad, der kan stå sådan en. Lige her, der kan sagtens stå en flower. Sådan der. Og en lille rose i. Sådan der, så kommer det til at se okay ud. Og så skal vi bare have gjort det fuldstændig samme i alle de andre værelser. Så er alle værelserne mere eller mindre færdige. Der er ikke helt nok gulvtæppe til alle værelserne, så det var kun de to af dem her, der blev lagt gulvtæpper på. Jeg skal ud og have farmet noget mere uld. Hvad har vi? Vi har faktisk ingen uld. Det er ret sørgeligt. Jo, vi har 4 der. Men det er overhovedet ikke nok. Det er nok til 6 stykker. Og hvor meget skal man bruge på 1? Det skal man bruge 4 gange 4, som går 16. Det er i hvert fald slet ikke nok. Så vi skal ud og have farmet lidt mere uld. Der er noget pink, og det kunne faktisk være, hvis vi laver det bagerste her, det laver vi faktisk i pigeudgave. Det kunne være sjovt, fordi så kunne man sådan... Hvis der er nogle piger, som skal flytte ind, så kunne vi have et pigeværelse, og så tre
som kunne, hvis nu der var nogen, der var meget feminine, så kunne de bo der, og så resten, det var både til mænd og kvinder her. Og desværre er der ikke kommet ild i dem her endnu. Det er noget med, at der skulle være en med rød, en admin her. Men hver gang jeg har været på, har der i hvert fald ikke været en på, så jeg kunne ikke engang spørge nogen. Så er der en, der spørger, Spy, laver du snart en video mere? Lad mig svare på de spørgsmål med, det håber jeg. Jeg håber snart, der kommer en video mere. Ej, men i hvert fald så vil jeg bare lige gå ud og farme lidt mere uld, og så lige lægge det her, så vi kan færdiggøre de her værelser. Så er de sidste to værelser lige blevet færdige. Jeg har dog valgt, at det her værelse, det skulle være den her farve. Fordi hvis jeg skulle have det her lyserøde herinde, så skulle jeg til ud og farme en hel masse lyserøde blomster. Og det eneste, jeg havde, det var noget magnetedej, så det blev faktisk den farve. Og så tænkte jeg, at vi lige kunne lave det sådan lidt fancy. Så her er alle de her fire værelser blevet færdige. Og nu er folk klar til at flytte ind. Jeg ved dog ikke lige helt, hvordan vi skal lave folk, hvordan folk kan flytte ind. Men det tror jeg bliver rimelig hyggeligt. Måske tænker jeg, at vi også skal have et andet for enden. Måske skal vi bare have et billede egentlig. Det kunne egentlig være meget, meget passende. Så hvis vi lige hurtigt finder noget at lave et billede med. Så er der 9 billeder. Og jeg har tænkt mig, at vi faktisk skal lave en eller anden, på en måde en hemmelig indgang. Så hvis vi lige hurtigt, sådan der, det var lige præcis sådan et, jeg ville have. Sådan et, hvor det er, at det går meget, det er et kæmpe et. Fordi så kan vi sådan, ja, det var lige præcis nok. Det er faktisk mega pænt, det der. Og så skal vi have sådan en hemmelig indgang. Og den hemmelige indgang, man tænker bare, at det kan være sådan her eller et eller andet. Men vi skal have lavet den sådan, så den er lidt et sted, hvor man ikke vil lægge den. Hvor vil man ikke lægge en hemmelig indgang? Måske her. Lige her, de her to blokke. Der kan vi prøve at lave et. Så hvis vi siger 1, 2, 3, 4, 5. Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Lige her. Nu håber jeg ikke, at jeg smadrer. Nu smadrer jeg ikke. Nej, jeg smadrer ikke billedet. Okay, så det er lige her. Yes, lige der kommer vi ud. Og det kan så være vores hemmelige indgang til et eller andet sted. Så vi lige sådan kan løbe ind her. Og så er der sådan en ny verden. Så det er Narnia 2. Narnia ind i Narnia. Det er en god idé. Så herinde, der skal vi have lavet et eller andet fancy. Det kunne være sådan et overvågningssted. Nå ja, det kunne være sjovt. Hvis det er, nej okay. Jeg tænkte lige på en modded Minecraft måde, man kunne have de der camouflage blocks, hvor man lige sådan kunne se igennem på den ene side, men ikke på den anden side. Nå, men det kunne også være sjovt sådan, at der var et eller andet her eller et eller andet. Så kunne man sådan kigge ind, hvad folk lavede. Nej, det kan man desværre ikke i helt normal Minecraft. Men der kan i hvert fald være et eller andet sjovt herinde. Og lad mig lige hurtigt udhule det lidt. En ting jeg glemte var måske også lige at lægge døre på. Fordi at jeg tror måske godt de vil have en lille smule privat tid, dem her der er derinde. Og der skal de nok bruge nogle døre. Og jeg tror faktisk at det er de her døre vi går med. Det ser lidt sådan, nogen vil nok sige det ser anderledes ud. Men jeg kan nemlig rigtig godt lide de her døre. Og så det her billede her. Der er nemlig sket noget når vi går ind på den anden side af Narnia. Så har jeg udhulet en lille smule her. Og der er uheldigvis en hel masse clay, så alt det her det faldt bare ned i hovedet på mig, da jeg minede. Men det bliver sådan cirka, at her, der går den så her. Så det bliver et lille lokale, hvor vi også skal have vores privathed. Fordi lige nu, hvis vi går ud her, så er det eneste, vi skal nok også have lukket af her. Men så det eneste, vi har her, det er, at vi har ikke rigtig noget hyggeligt. Altså vi har ikke vores seng, og vi har ikke noget som helst. Det eneste, vi har, det er en pejs til at holde os varme, når vi laver alt muligt herovre. Men jeg vil også rigtig gerne have et sted, hvor vi kan spise og sove og sådan noget. Og jeg ved godt, at vi har vores homehus her. Men der er ikke rigtig noget sted at spise og nogle seng. Og der er heller ikke. Der kommer hele tiden mennesker rundt omkring, ud og ind og alt muligt. Og det må de også selvfølgelig rigtig gerne. Og det er også det, der gør det hyggeligt. Men så vil man nogle gange også gerne have lidt alenetid. Nå, men hvis vi lige hurtigt vender os om her, så er der sgu kommet noget ild her. Og det er jo fordi, at der var ham Ninja Stick der. Han kom lige på, og så tænkte jeg, ved du hvad, nu er der endelig kommet en rød på. Så jeg spurgte ham lige, om han gad at sætte noget ild, og det gad han godt. Så det her, det ser rimelig pænt ud. Det er måske lidt mærkelig ild, fordi at jeg har jo den der low fire på. Men ved du hvad, det ser faktisk okay ud. Det ser mere realistisk ud på en eller anden måde. Det synes jeg i hvert fald, det gør. Og jeg har så sat, måske skal vi lige hurtigt, hvor er det, man sætter sådan så ild. Der kommer måske details. Jeg tror det er under animations. Og så fire animation. Yes. Sådan der. Okay, det her det ser meget bedre ud, når det gør sådan der. Så er der lige kommet ild her. Og det ser faktisk også, det ser faktisk rimelig godt ud. Så nu har vi ild. Og hvis vi lige hurtigt kigger herind, så har jeg lige lavet lidt videre. Og vi mangler stadig lidt. Men,
Men det kommer på et eller andet tidspunkt. Men nu har jeg hentet en hel masse ting her, og dem skal vi så have indrettet det her værelse med. Men ham Ninja Stick, han tapede jo til mig for at gøre det her. Og så kiggede han så lidt rundt, og han kiggede ind i de her og de her. Og så da han nåede hertil, så det første han gjorde var at gøre sådan her. Og så tredje gang han hoppede eller sådan noget, så fandt han faktisk stedet. Og det er jo lidt et problem, fordi at alle kender tricket med det her, så det er ikke sådan som sådan et trick mere. Så det jeg faktisk har tænkt mig at gøre, det er, hvis vi gør sådan her. Nej, ved du hvad, det skal være på den anden side. Det kan måske ikke op. Nej, sådan der. Ja, sådan der. Prøv af, hvis man gør sådan her, og så går herind. Hvis vi lige hurtigt gør sådan her. Hvordan? Okay, nu kan jeg ikke komme derind. Det. Okay, sådan der. Og så vi lukker døren, sådan der, og så går ud igen. Så nu kan vi ikke komme derind, fordi nu er døren lukket. Så hvis vi... Vent lige, det var måske lidt dumt. Vi skal nok lige have gravet her ind igen. Men det vi i hvert fald skal gøre, det er, at hver gang vi går herind, så skal vi lukke døren, fordi så dem der udenfor, de kan ikke komme herind. Så det er i hvert fald, nu skal vi i hvert fald lige have den åbnet. Men det er i hvert fald en ting, der gør, at folk ikke kommer her så let ind. Wow. Så hver gang vi går herind her, så skal vi lukke døren for os, og så gå igen. Og hver gang vi går herud igen, så kan vi så desværre ikke, så kan vi ikke lukke døren, fordi ellers så kan vi ikke selv komme derind igen. Men så vi skal i hvert fald huske at lukke døren, når vi er herinde, så folk ikke kan komme, så folk ikke gætter det. Men vi skal i hvert fald have indrettet værelset her. Så hvis vi lige hurtigt, det kan være et lidt større bord, tænker jeg. Jeg tror, det kan være et firmandsbord. Det er måske lidt bedre. Sådan der, og et firmandsbord. Så, og vi selvfølgelig, når jeg har fået alle de her ting, så sletter jeg bare lige de her, og så og sætter de her herunder. Så vi kan godt indrette det, selvom at vi ikke har alle de her overalt. Og så skal vi have, hvad skal vi mere? Vi skal i hvert fald have tv og nogle billeder. Der kan være et billede her. Okay, det er måske et lidt gyseligt billede. Sådan der, det er så også gyseligt. Hvad tager vi? Vi kan tage sådan. Ved du hvad, det er okay. Vi tager nogle billeder. Og hvor kan der være et billede mere? Der kan være et billede her. Wow, det passer faktisk fint nok. Og så skal vi have en seng, og den kan jeg lige hente. Den kan ligge herover måske. Og så lad os lige prøve at indrette et eller andet pænt. En sofa måske. Ja ja, sådan der. Så kan der være en sofa herover. Og hvad kan vi mere? Ved du, jeg tror faktisk ikke det her det behøver at være vores sengsted, fordi hvis vi går tilbage til home hus der, så er der jo så er der jo seng, så det kan godt være vores sengsted, og så kan det her bare være vores sådan på en måde dagligstue. Så hvad kan vi mere have? Vi kan have et bord her ved sengen, eller ved hvad hedder det nu, ved sofaen. Måske skal den være, måske skal den være herinde. Er det bedre? Det tror jeg faktisk er lidt bedre. Ja, sådan der. Så er der måske, skal den heller ikke være lige så stor. Vi er jo ikke så mange mennesker. Sådan der. Så måske skal den faktisk være ude alligevel. Kan jeg lige hurtigt prøve at se. Ej, det er måske lidt langt ud. Ved du hvad, det her det er fint nok. Og så kan vi have et tv her, fordi så kan man sidde i sofaen her og så tv derover. Så det kunne være en ting vi skulle have. Så har vi tingene her, og lad os lige sætte dem. Og sådan der. Og sådan, ups. Vi skal lige hurtigt gøre det, indtil vi får et af de der fylder to. Sådan der. Og så faktisk knapper. Men jeg overvejer lidt, skal det være de her knapper? Nej, ved du hvad, det skal være stenknapper. Det kan jeg faktisk bedre lide. Men kan det godt være cobblestone egentlig? Nå, vi har en hel masse her. Nej, det kan det ikke. Så det skal være smoothstone. Det går jeg lige ud og henter lidt af. Så er der to knapper. Og ja, altså man kan godt sige, det ser måske ikke helt så pænt ud. Men når der kommer jukeboxes her i stedet for. Ups. Sådan, det var det samme billede, tror jeg nok. Så når der kommer jukeboxes her i stedet for, så bliver det lidt pænere, tror jeg. Og jeg har faktisk allerede nogle sea lanterns her. Så hvis vi gør sådan her, og så lige hurtigt fjerner alt det her. Wow, det tordner. Men hvis vi lige fjerner alt det her, og sådan der, og så kan vi måske under her, der kan vi godt lave nogle sea lanterns. Det lyser nemlig stadig, selvom, og så en herover måske. Så kan det være, at sådan der, ja, så lyser det her værelse egentlig op. Så tænker man, hvorfor lyser det op, når der ikke er nogen ting. Men det gør det simpelthen på grund af, oha, det er lidt svært, den her. Jo, bag billedet. Det kunne være sjovt. Bag billedet. Sådan der. Og ja, to billeder. Ja, ved du hvad, det tror jeg virker. Så nu er der lys uden nogen som helst. Der er lige en der. Uden som helst nogen fakler. Ej, men en mere, okay. Nu er der lys uden nogen fakler overhovedet. Så det tror jeg også bare, jeg vil gøre på alle de andre værelser. Fordi så dækker det nemlig rigtig godt. Jeg har ikke engang plads til, at mit cobblestone skal være her. Måske skal vi på et eller andet tidspunkt lave noget cobblestone, eller i hvert fald donere det. Fordi at jeg har ikke brug for mere cobblestone. Det er da helt sikkert. Vi kan faktisk lige hurtigt tage lidt her. Og så kan vi lægge det over i den der donation til Bølle. Fordi hvis vi lige hurtigt går til homehus. Og vi skal lige se om der er kommet nogle donations. Nej, ikke noget specielt i hvert fald.
så lige gå over til hans donations. I kan også lige se hurtigt, at der er sket en hel masse ting her. Wow. Det er godt nok blevet flot. Sidst jeg så det, der var der kun den der linje her, og så nedad, men nu er der også kommet ovenpå. Ej, hvor sejt. Og ja, der er sket en hel masse ting her. Det bliver i hvert fald pænere og pænere. Der kommer nogen med en rigtig god byggestil herind. Og måske er det der lidt for nyt i forhold til, hvad vi har her. Altså her har vi lidt mere ældre, og så kommer der en ny en. Men den er virkelig flot, så det er helt okay, synes jeg. Men lad os lægge det her i donation-kisten. Og kommer der... Jo, ved du, vi kan bare lægge det hele i. Jeg ved ikke, om den der... jeg ved ikke, hvordan han har gjort det nu, men før var der jo en sådan en minecart. Men nu håber jeg i hvert fald, det går ned i det her lager hernede. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I sad og kiggede med på den her video. Hvis I kunne lide den, må I meget gerne smide et like og subscribe. Og så vil jeg bare sige... Så ses vi bare igen næste gang. Hej hej.